Er du også træt af de her basic krøljern, som man altid brænder sig på, og som tager så lang tid om at krølle sit hår? For det er jeg nemlig, og derfor vil jeg anbefale den her multistyler fra Care Copenhagen, som fungerer ligesom en Dyson Airwrap. Det gode ved den her er dog, at den er så meget billigere. Nu vil jeg vise jer, hvordan man går fra det her pjuskede hår til det her pæne krøllede hår. Og som I kan høre, så er jeg skiftet over til voiceover, fordi jeg tænkte, det var nemmere for mig at forklare, hvad jeg gør efterfølgende. Det første, jeg starter med, det er, at jeg tager sådan nogle små sections i mit hår, fordi jeg altid synes, at resultatet bliver bedre, når man gør det sådan. Og den her maskine, den suger bare håret op, så man sparer utrolig meget tid. Det her, det er altså det endelige resultat, og jeg er virkelig så forelsket i den her multistyler, både fordi det er nemt, og så ser det altså bare mega godt ud. Man kan både ændre på grader, styrke, og den kan blæse med kold luft. Der følger alle de her hoveder med i pakken, og hvis du gerne vil spare 10%, så kan du bruge min rabatkode Andersen10.